I FC Skanderborg arbejder de målrettet med den gule tråd. Det betyder blandt andet, at alle holdene træner på samme måde, så trænerne de med lethed kan hjælpe eller tage over for hinandens hold. Det skal sikre større kvalitet i træningen for alle spillere, samt sikre større fastholdelse af både spillere og ledere. Derudover arbejder de også med en følordning for de nye og for de unge trænere. Som ny træner i FC Skanderborg var det rart at få en mentor på i starten, så jeg lige kunne se, hvordan de daglige træninger skulle foregå. Derudover er det også rigtig rart at have en sparringspartner i det daglige, så man altid har nogen, man kan søge råd ved. Det giver en utrolig stor tryghed. Jamen, ideen med det med at lave trænernetværk, eller det at vi har lavet trænernetværk, det er simpelthen at få den her gule tråd implementeret hos alle trænere. Det vil sige, når vi får nye trænere, det er specielt, det kan lige så godt være forældretræner, som det kan være forholdsvis unge træner, som skal være trænerassistent, eller skal oplæres, eller uddannes, eller hvad man nu vil kalde det. Jamen det er vigtigt, at de hele tiden er sammen med nogen, som har mere viden, end de har, for at de kan beriges. Vi har et rigtig godt fællesskab i Skanderborg. Både drenge og piger og træner imellem, vi udvikler os rigtig meget. Det er sjovt at se, hvordan drengene og pigerne de udvikler sig fra år til år. Ja, men en af de ting, vi gør meget ud af, det er at få træner uddannet på forskellige niveauer. Det, der er aller vigtigst i vores udvikling, det er træningen. Det er faktisk ikke kampene. Det er træning, der er den vigtigste del. Det er der, vi skal arbejde med dem, der vi skal forstå, det er der, vi skal trykke i. Det er kampen. Kampen er sådan ligesom fløskum på kakaoen. Jeg er træner i Skanderborg personligt, fordi jeg synes, det er meget udviklende at arbejde med mennesker. Det ledelsesmæssigt perspektiv, det er noget, jeg kan bruge i min dagligdag. Og her i klubben arbejder vi under nogle gode rammer, og vi har nogle sunde værdier, som gør, at vi prøver at forsøge at skabe en vinderkultur, især på elitesiden. I de sidste 5-6 år der har vi gjort rigtig, rigtig meget for at få uddannet vores trænere. Og for det arbejde får FC Skanderborg nu helt fortjent DBU Jyllands uddannelsespris.